Hallo og velkommen til. I dag der skal vi ind og spille noget creative. Vi skal spille et dropper map. Med 8 levels, tror jeg. Som er lavet af en, der hedder Chupala. Det hedder Garden Dropper, og jeg har... Det er nummer 4. Jeg tror, jeg har spillet 2'eren og 3'eren eller sådan noget. Og grunden til, at vi lige tager noget creative i dag, det er simpelthen, fordi jeg er lige blevet stukket. Og jeg er ikke en af dem, der har sådan haft den værste reaktion på det. Min arm er lidt øm. Så når jeg sådan skal fight og sådan ting, det går, at det bliver lidt skuffet. Så jeg tror, i stedet for, så har vi noget creative. Men jeg har været heldig i forhold til mange andre. Virker det som om, nu går nok stadig første dagen. Og man siger, at andet stik er lidt værre. Så det kan godt være, at jeg får lidt dårlig i de kommende dage. Men jeg ved det ikke. Men ja, jeg ved, Bims, han kunne ikke løfte sin arm. Og så ved jeg, der også nogen, der ikke kunne gå. Og altså, ja, det er så på den måde har jeg været lidt heldig. Hvad med jer? Er I blevet stukket begge gange? Og... Hvordan er det gået? Må jeg godt lige skrive noget i kommentarerne, fordi... Ja, så kan jeg sidde og sammenligne, og så kan jeg få det bedre med mig selv. Ej, jeg skal lade mig sidde og brokke mig over det, fordi som sagt, det er jo ikke så galt for mig. Vi tager den på engelsk. Hvad er der frøer? Der er en frø der! Hej, kan jeg nakke dig? Lige nu er jeg i gang. Jeg kunne fange den. Nej, det skal jeg ikke. Var det den her på engelsk? Og der er lige sådan en animation, så kan jeg ikke nå at fange den. Den er Ej, når... det kommer ikke til at ske der. Det ved ikke, om jeg kan ramme den overhovedet. Nej! Den er fucking hurtig, jo! It's fast as fuck, boy! Jeg tror ikke, jeg kan ramme den. Jo, det kan jeg godt, jeg er bare dårlig. Okay. Vi skal i gang. Ægte rift. Flipfrøer. Man får ikke noget ud af at drage dem. Okay. Så jeg skal finde timing her, gætter på. Vi prøver bare at hoppe, og så ser vi. Kan jeg være heldig? Jeg er heldig. Jeg er heldig igen. Jeg er heldig igen. Jeg er heldig igen. Jeg er heldig igen. Skal jeg lande på noget? Jeg skal lande på noget. Fuck. Okay. Der skal ind i midten. Der tror jeg. Jeg kan godt lide, at der er kommet dyr i creative. Det er meget sjovt. Det er faktisk langsomt om at tilføje. Kom de ikke i... Nej, de kom i sidste sæson. Okay, ikke? Jo. Nu bliver ramt. Og... Nej! Og jeg ved ikke, om man kan blive ramt af dem derude, der drejer rundt. Så var jeg bare mega heldig der. Woodrow Easy. Jamen, det er meget fedt. Så er det bare mig, der er dårlig. Det er jo meget betrygt. Wait, hvad er det? Hvorfor har jeg dem? Hvorfor har jeg fået flæksprutter? Hvad skal jeg med dem her? Jeg tager dem med. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til. Nå. Vi skal holde længere en af med det samme, tænker jeg. Er det overhovedet ikke her? Overhovedet ikke her? Overhovedet ikke her? Overhovedet ikke her? Der er bare ikke meget plads her. Eller hvad? Jo. Den er god, den er god, den er god. Og jeg fik et chok. Det går for. Hey! Wait. Jeg danser ikke min dans. Nu gør de. Let's go. Nå. Okay, der skal være nogle... nej. Please, jeg svarer rigtigt. Hvornår var sandwichen en... Hvor fanden skulle det fra? Det er ikke noget med Fortnite at gøre. Det er gammelt. Pis. Ikke så gammelt. Hvorfor er det et spørgsmål? Hvad fuck? Hallo. Nu har jeg proximity mines. Hvad fuck? Hvor længe har jeg haft det? Hvorfor har jeg de ting her? Jeg forstår det ikke. Hvor er det nu? Jeg kan ikke huske, hvor jeg hoppede ind. Sådan. Okay. Og det er den, der er stadig fuld af futtog og noget. Okay. Så... Det er jo så i 1700 eller andet. 62. Let's go. Okay. Der er ikke noget... Nej, okay. Colossal Dropper Easy. Det ser fancy ud. Åh, pisse forvirrende. Jeg går ud fra, at jeg skal ind mod midten igen, og så skal jeg bare ned igennem alt det her. Og der... first try. Nej! Okay, det kan jeg godt. Det var ikke så galt. Time alive. Hvordan har jeg fået et kill? Er det godt? Den der. Så giv mig lige et ordentligt spørgsmål. Wait. Er det folk, man skal sidde dum ud, og man skal sidde og teste?
Er ikke det pension note, det hedder? Nej. Wait, what? Åh ja, på en lidt. Det betyder nynne. Ja, okay, det kan jeg ikke. Nå, okay, super. Det er et spørgsmål. Så er jeg blevet så klogere. Man lærer også noget af det her, det er jo, men det er jo meget fedt et eller andet sted. Den er så ikke så galt, den her. Siger jeg og dør. Men... ja, men nej, den er ikke så galt alligevel. Og lidt længere ind her, og... der. Okay, så indtil videre har jeg ikke taget rigtig nogen gange endnu, så det er jo fint. Ja, yeah, det er jo så impossible. Yes, så ved vi det. Easy medium. Disco dropper. Holy shit. Nu er der en klinger. Hvad kan man få en klinger til, så sidder fast på en frø? Nej, så stille. Lad mig gemme dig alle mulige dumme steder. Bare stå der, ja. Så skal du ikke hoppe hen til mig. Oh my god. Nå, ja. Yeah. Så skal vi hernede. Åh, oh, det var ikke engang mening. Det, der glæder jeg ud over kanten. Ja, så jeg tror det er bedre at komme ind i midten. Nej, jeg går, jeg skal starte ud i kanten. Og så går lige stille indad. Det er så mit dårlige forsøg til videre. Ja, der skal jeg jo langt ind i midten. Hvordan fanden gør man det? Jeg prøver at sætte effekter på max, jeg tænkte. Det kunne være, at det ville simpelthen... den var her. Okay, det er meningen, at... nå, okay, okay, perfekt. Okay, please. Jeg kan ikke huske, hvor jeg gik ned hen. Please, nu svarer rigtigt. Jeg ved ikke, om effekter gør noget. Gør nok ikke. Hvad? Den har 8. Hvorfor er det altid den til venstre? Hvor... altså, hvorfor kunne det ikke være nogen Fortnite-spørgsmål, det her? Altså, hvad? Hallo? Det er jo sådan noget rent... hvorfor er han chili nu? Hvor er det, hoppet ned igen? Var det her? Jeg glemte at hoppe. Det er fint, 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 det er fint. Ah! Okay. Jeg tror måske, man skulle have haft effekter på, for at se mere fans ud. Nå, det gør også lige meget. Jeg tager også lige... ej, jeg beholder mig på. Det kan være... jeg gik ind i sammen igen. Jeg glemte, der var et spørgsmål. Jeg vil... oh my god. Så effekt. Igen. Den der. Og så husker vi lige... at... frø. Nå, den kan ikke. Ja, farvel frø. At den har 3. Så ved vi det. Yes, super. Med crystal dropper. Hold op. Wait. Åh, der skete en. Okay. Ah, det er lige før. Ah, okay. Jeg synes, det er nogle mystiske spørgsmål. Det vil sige... wait. Wait a minute. X. Yeah. Ah, fuck. Okay, de er lidt glatte. Ja, okay. Hold op. Hvordan fanden kommer... jeg har sådan en mærkelig hitbox, dem jeg føler. Ah. Hvorfor dør jeg? No! Ej, okay, det, jeg tror, det er vejen. Og så skal jeg bare satse på, at hitboxen er med mig. Fordi... ja... yeah. Det... ja... yeah. Det er som om, den ikke altid lige er, som jeg gerne vil have. Den her. Ja, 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 ja. Perfekt. Okay, nu skal jeg svare rigtigt. Den her gang, der er det... åh, oh, nej. Den hurtigste krig i historien. 48 minutter eller 38 minutter. What? Altså, no way, det er venstre 4 gange træk. Ja. Det skal også lige til. Kogel dropper. Ui. Det er pænt. First try, måske? Nej, overhovedet ikke. Okay. Men ja. Men... ja, nu har jeg det med igen. Hvor er der en frø? Hvor
faktisk skadet mere end 35, men det bliver bare builds, de skader rigtig meget, som folk begynder at brokse over. Jeg kan ikke se noget. Det var ikke vand. Fuck, man skal ind i midten. Okay, noteret. Shut up. Hvor ingen kan stå fast på dem. Ah, det vidste jeg faktisk ikke. Ja, den er god den her. Perfekt, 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 måske. Nej! Nå, elimination, det er selvfølgelig frøerne. Ah. Makes sense. Jeg pikker ikke sådan en frø i starten, det har jeg glemt. Det er jo en ny måde at dræbe frøer på hele tiden, det her. Ej, skal du stikke af? Ja, det er frøer selv, okay. Åh, kæmpe hop. Det er ligegyldigt. Det er perfekt det her. Nej, det er det ikke. Okay. Husk at hoppe. Nej, nu går jeg for langt ud. Hvordan kom jeg så langt ind i midten før? Igen, jeg glemmer at hoppe jo. Men måske prøver jeg ikke hoppe der faktisk. Hvis jeg nu ikke hopper, og så bare løber her. Og så går jeg ind mod midten her i stedet for. Ja, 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 det er meget bedre. Jeg prøver. Åh, nej. Ja, det var nok også meget godt, at vi lige bare lidt ud der, fordi det er forfærdeligt at se på. Ej, det er jeg glad for, at jeg ikke spille med. Fordi det var sådan noget, at fisk... Altså, nu fisker jeg ikke så meget mere, fordi det ikke har puner. Men så fisker man, finder noget guld, og så er det en fucking thermal fish. Og får den guld. Nej, der. Wait. Var jeg overhovedet ikke, i midten der? Nå. Det er det, må jeg i midten. Ja, ja, perfekt. Okay. Stærkt. Ej, det må være mere end 10%. Ja, jeg kunne heller ikke forstå. Okay. Hold on, just hold on. Jeg ved ikke, hvad der. Okay. Frozen dropper. Let it go. Jeg kan ikke se en skid. Let it go. Can't hold it back anymore. Let it go. Nej, okay, det er vejen. I know the way. Det er bare lidt længere ind nu. Det er for sent. Nej, så 55 døde. Jeg klarer det under... Jeg skal gerne kunne klare det under 100 døde. Tænker jeg. Jeg kan ikke se, om jeg vil ramme noget. Det er problemet. Nej, dommer. Wait, jeg har et thermal fisk, og jeg tror, det hjælper. Nu prøver jeg at tjekke. Fordi nu kan jeg ikke se, det er helt vildt tåget. Det er værre. Okay, glem det. Det er faktisk... Kæft, det er lort, det her. Ah, jo. Jeg kan ikke se, hvad der er været. Ja, det er værre. Okay. Nej, hvem har sat den der? Den var der ikke før. Altså, det tror jeg ikke. Så må jeg have ramt den før, da. Den er blevet spawnet ind for at griefe. Det er ikke fair. Hey, dommer! Jeg synes, jeg var på den der, men nej. Sådan der. Okay. Kom et godt spørgsmål. Et eller andet, jeg ved. Oh, shit. Åh, nej. Okay. Men man tager parentesen først. Så det er 4. 8 divideret med 2. Det er 4 gange med 4. Det er 16. Hvordan giver det 1 det der? Lad os tage det på 1. Altså 8 divideret med 2. Det er 4 gange med... Hvordan får man det der til 1? Hvordan får man det der til 1? Det kan jeg ikke se. Hvis svaret er 1, så er det pisse i tænderne. Den tjekker vi altså lige. Ja, det er 16. Godt nok. Hvordan skulle man kunne få det til 1? Ja, 2 sekunder. Nå, okay. Som at man først lægger alt det der sammen. Så det er 4. 2 gange 8. Det er 2 gange 4, det er 8. Så 8 dividet med 8, det er 1. Okay, det er sådan, man... Okay. Der var nok lige mig, der fik 12 med matematik, hva'? Det gør jeg faktisk. I hvert fald lige mundtlig. Eksamen. Jeg er jo ikke sent skid her. Jo, det kan man faktisk godt. Ej, den kunne godt have først fra den der, tror jeg. Easy. Hvorfor er den easy nu?
Giver det ingen mening. Den var easy, men hvorfor er der en easy nu? Ah. Har Twitter-fuglen et navn? Jeg bruger her meget Twitter, men det er det, jeg har aldrig hørt om. Den hedder Larry. Altså. What? Hvad er en af den pris? Nej, det kan ikke passe. Den hedder fandme ikke Larry. Nu må de styre sig. Lorte hitbox. Ja, jeg tror, jeg klarer det under 100. Jeg har klaret den så meget bedre, fordi hvis jeg klarede tingene first try, for jeg havde rigtig på de her lorte spørgsmål. Men det er sådan nogle fucking random spørgsmål. Altså, what? Nå, men det er Larry så. Okay. Rainbow dropper. Holy shit. Okay. Det er... ja. Okay. Der er lige noget, jeg kan se rigtig meget. Det vil lige hjælpe at spille lidt, så jeg kan se endnu mere. Sådan. Ja. Så er det bare nemmere. Nej! Jeg kunne have first run! Nej! Yeah. Jamen, det var nemt nok. Easy swiper lige floret. Nå, okay. Hallo. Is på en pind. Var lavet af... en fejl af en 11-årig... et 11-årig barn, eller en kinesisk tandlæge. Altså, hvis det havde været cola, så havde jeg vidst, jeg... fordi så klog jeg, at det er lavet en apoteker. Eller en farmaceut, eller hvad fanden det hedder. Hvor fanden skal jeg vide det derfra? Ej, det må... no way, det er en anden... oh my god. Ej. 69 død. Okay, hvis jeg ikke dør mere, så vil det kunne noget. That would be very nice. Okay. Dan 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 dan. Nej. Oh no, where did the rainbow go? Ja, det er også bare færdigt det her. Det igen, den hjælper ikke på nogen. Jeg ved ikke hvorfor, at den, man får den. Jeg kan ikke lige forstå det. Jeg forstår, hvis man spiller med andre, men får de andre ting, man sådan kan grieve folk. Men den der, den forstår jeg ikke. Det er jo kun en sæt. Man kan ikke tvinge andre til at æde den. Det er under hop. Hvordan klarer jeg den her så nemt før? Wait, what? Jeg er altså, virkelig nemt før jo. Nu har jeg fejlet rigtig mange gange i træk. Hvad fanden? Ingen idé, men det er det virkede. Nå. Jamen, super. Altså, 8 fucking random spørgsmål. Kæft, det var nemt. Eller noget. Men har jeg prøvet 1'eren? Jeg ved, jeg har prøvet... nå, det er 4'eren. Wait. Jeg ved, jeg har prøvet 2'eren 3'eren. Jeg ved ikke, om jeg har prøvet 1'eren. Hm. Men altså, jeg kan godt lide hans... restart the game, nej. Jeg kan godt lide hans maps. Jeg synes, de er pæne. Stor fan af dem. Nogle meget random spørgsmål. Det altså... dem kunne han godt have gjort måske bare lidt andet med Fortnite at gøre, sådan jeg havde haft lidt færdigt ud. Men jeg endte under 100. Også under 75 faktisk. Det er jo ikke så dumt, er det? I don't know. Men kode til mappet, jeg skal huske, se om jeg kan huske at skrive ned i kommentaren, ellers står den altså der øverst. Fordi jeg har den med at klippe mig at skrive ned i kommentaren. Men igen, I kan jo læse forhåbentlig. Måske, hvis ikke. Ja, måske ikke, måske ikke stod nogen. Men det står altså der. 42, 21, 09, 7. 80, 28, 79. Jeg kan skrive det, hvis jeg glemmer det. Men ja, jeg kan ikke kaste den her. Okay. Nå. Men hvis du kan lide videoen, så må jeg meget gerne smide en like og abonner på kanalen, hvis du kan få pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag. Bye.